Strikat her. Og I undrer nok over, hvorfor at kameraet står helt derovre. Eller helt deroppe. Og ser jo... Jeg var på et loppemarked, hvor at min søster fandt en pakke til mig. Og fortalte mig, hvor den stod. Og da jeg så gik ud for at lede efter den, kunne jeg ikke lige finde den første omgang. Men så fandt jeg den så. Og det var en pakke med en lille spætshop i. Og ikke en hvilken som helst lille spætshop, men en af de gamle lille spætshop. Og den havde aldrig været åbnet. Så jeg var bare helt vildt glad. Og jeg er det stadigvæk. Det var wow. Så den er så sød. Og det er en af de gamle. Og jeg kan rigtig godt lide de gamle lille spætshop. Så lad os kigge på den. Det her er så firbenet. Er den ikke bedårende? Jeg er helt vild med den. Den er så sød. Og den er i den gamle pakke med de gamle lille spætshops. Og der er også sådan en der listeting med til. Og den er en af de gamle. Så nu skal jeg bare åbne den. Nu skal den åbnes. Der er den jo. Ja. Så. Har den. Se. Det er en vandmelon. En lille vandmelon var den sød. Så skal jeg bare den her ud. Altså, hvis man bare hiver lidt her. Ud. Den sidder fast rundt om. Kom nu. Jeg tager en saks og klipper. Så, nu. Den ude i pakken. Hvor er den sød! Se den lige, den er nuttet. Og den er pletter på. Og den lille øjne. Hvor er den sød. Den har små røde kinder. Og den har små pletter hele vejen ned ad ryggen. Hvor er den sød. Så den lille vandmelon med. Lad os se den her pakke. Det er sådan en. Nej, lad os lige se, hvad man kunne få dengang. Awesome! Ja, okay, hvor fedt. Det er bare så sejt. Der er bare sådan helt fyldt med nogle spætshops her. Hvor er de fede. Tænk virkelig, man engang kunne få alle dem her nede i butikkerne. Der er mange. Lidt for mange. Sådan. Men det skulle da meget nice. Så denne her lille cutie i en pakke med en sød vandmelon. Hvor glad kan man lige blive? Den er så sød. Cutie. Så jeg er rigtig glad nu, for nu har jeg fået mig en lille spætshop. Og den er så sød. Så tak fordi I så med.